vil flytte, og det skal være til Hævringe. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en udlejningsejendom. Jeg kunne tale i flere timer om udlejningsejendomme, men hvis jeg skal prøve at gøre det helt kort. Hvis man vil købe en udlejningsejendom, så overtager man de lejere, der nogle gange er i lejemål, uanset om det er folk, der bor til leje i en bolig, eller om det er erhvervslejere. Det vil sige, det der er vigtigt at vide, det er selvfølgelig ejendommens stand, men derudover så er det, hvad er det for nogle lejekontrakter, der ligger, hvad er det for nogle lejere, man har i den, hvordan er økonomien i den, når man køber. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, advokatforbehold osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.